vej hen? Vi er på vej mod Sankt et eller andet. Andreasberg. De er dejlige 18%. Det bliver rigtig godt. Det er kørt forbi den tidligere i dag. Og det er som at stå på toppen af et forbjerg. Pænt stejl. For ikke at sige meget stejl. Det ville være en sort piste måske. Det ville være en sort piste måske. Der ligger også et skispor et sted ved siden af. Og vi er derhenne i dag. Men spændende udfordring. Glæder mig. Nu havde en skalp at køre op af. Op mod Sankt Andreasberg. 6 km stigning. Det er tidligt, du sætter angrebet ind. Så det er tidligt, du sætter angrebet ind. Foden af de 6. Man kører sådan her. Og ja. Jeg vil skyde på, det er 4 km til toppen. Ja, der stod der 6 til byen dernede. Ja, men der er også, når du kommer til toppen, så kører du flad. Okay. Jeg tror nok, den jeg havde udpeget, det var at køre forbi dernede, og så tage den næste landevej op. Okay. Men hvis du har set den, og den er velegnet til cykling, så er det jo fint. Ja, der er kørt mange cykler her. Ja. Den der sindssyge stejle en, Pelle. Ja. Kommer den i direkte forlængelse af det her, eller kommer der et plateau derop, hvor vi samler op? Plateau deroppe. Okay. Jeg slår lidt ud. Jeg startede altså meget hårdere end den brokken gjorde. Nu er vi nok nede på sådan 3-4% strækning. Vi får pusten tilbage. Vi er passeret 600 meters højde. Vi har kørt 8 kilometer. Røg i anden tredje gear. Det er overmod. Det føles ikke så slemt. Det er dog lidt underligt. Det er lidt trykkende. Så bremser det med de der satans fluer. Så bliver den fra sig igen. En mellemstigning. Fornemmelsen af bjergsving. Jeg savner lidt selskab. Nu til at hjælpe med at holde en god rytme. Det går nu fint. Nærmere os 9. Vi kørte fra mellem 4 og 5. Så jeg vil køre de der cirka 4 km opad. Jeg tror sgu ikke, der er så langt til toppen. Vej til Strasse til venstre. Ja. Jeg formoder, vi skal i laveste gear. Okay, en vej, der er stejlere end den der. Ja. Krummestrasse. Så vi er ikke på det værste endnu. Vi skal
lige op og have fat i den. Ja! Det er vist den der. Så har vi den. Breitastraße. Det skulle være en af de stejleste gader i Nordeuropa. Hold da kæft. Ja, med følelsen af forhjulet på løft, så. Og lige at se, hvordan de bygger omkring gaden. Skå, altså. Kom så! 10 meter mere pille, så er du op. Kraftedeme stejl. Ja.